Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele, for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kjærs Kunstkalender. Velkommen. Dagens love, dagens detalje er den her. Hvem er han? Hvad snakker han om? Og hvorfor i alverden har han en fest på hovedet? Lad os kigge på det. Der er tale om Michael Gottlieb Bindesbøll. Han er arkitekt, og en af de ting, han skaber, det er Rumleby. Lægeforeningens huse, som bliver til efter den store koleraepidemi i 1853. Det de fleste nok undrer sig over, det er, hvorfor har han en fest på hovedet? Er han med i ørkenens sønner? Nej, det er han så ikke. Har han så været i Fes? Det er jo sådan, at festen er opkaldt efter byen Fes, hvor man indfarver de her fesser med kirsebær. Men det er ikke den rejse, han har været på. Den rejse, han tager på, foregår fra september 1835 til ind i 36. Han rejser sammen med sin gode ven Rørby til Athen. Athen har i mange år været under tyrkisk overherredømme, men Grækenland er ved at fødes på det her tidspunkt. Og de er oppe og kigge på udgravningerne eller restaureringsarbejdet i forhold til Akropolis. Og det kan lade sig gøre, fordi de kender kongen af Grækenlands arkitekt, som også er dansk. Han hedder Christian Hansen. Christian Hansen er 17 år i Grækenland, 17 år i Athen og skaber blandt andet universitetet i Athen. Og så er der sikkert nogen, der tænker, har Christian Hansen ikke også en kendt bror? Jo, som også er arkitekt. Jo da. Han hed Theophilus Hansen, lavede også værker i Athen, men blev også kendt for at lave nogle fine værker, huse i Wien. Det var et lille sidespring. Men Bindesbøll og Rørby er altså i Athen, og så tager de turen videre fra Athen til et sted, hvor ikke særlig mange danskere har været på det tidspunkt, nemlig Istanbul eller Konstantinopel. De ser ting og sager, som kan give en god historie, og det er formodentlig det, man kan bruge som svaret på, hvad snakker han om? At Bindesbøll fortæller historier, og Rørby kigger i kaffekoppen, for han har hørt de historier rigtig mange gange. Så det her, det er jo bare en lille detalje af et større hele. Men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.